Hej, mit navn er Peter Lindsten, jeg er personlig træner og løbecoach-ekspert. Jeg håber, du har det godt, og håber, du nyder det gode vejr, som der er i dag. Jeg bestod jo min anatomieksamen, og det er ens betydet med, at jeg får mit fulde bevis på, at jeg kan officielt sige, at jeg er personlig træner nu her. Så jeg har det på sort på hvidt. Jeg er jo rigtig stolt over, og jeg har kæmpet en hård kamp i det, at jeg er desværre ordblind. Men udover at jeg er ordblind, så er det det her med, så har jeg et sindssygt godt budskab til dig i dag. Det er det her med at kæmpe en sej kamp for at opnå de resultater, du gerne vil. Så hvis du i din hverdag har det rigtig svært i forhold til nogle specifikke ting, så gå målrettet efter dem, og så virkelig arbejde op på at få din succes. Så det kan godt være, at det tager lidt længere tid. For mig så tog det faktisk 3 gange, før jeg bestod min anatomieksamen. Og jeg sad og tænkte, første gang jeg dummede eksamen, tænker jeg, hvad gør jeg nu? Skal jeg nu læse op igen? Og jeg havde ikke motivation til det, og jeg gad faktisk ikke. Så jeg havde en kort pause, så gik jeg i gang igen, og så læste jeg op faktisk 2 gange, før jeg bestod 3. gang. Så det var en hård kamp, men sådan er det, når man er ordblind, så bliver man nødt til at kæmpe for det. Så jeg har det der drive, at jeg fortsætter, indtil jeg opnår den succes, jeg gerne vil. Og det gælder også dig derude. Hvis du sidder derude, hvor du tænker, kæft det er hårdt nogle gange i hverdagen, men så tror man, det er endnu hårdt for alle mulige andre. Det er derfor, det er vigtigt, at du målrettet går efter det, du er rigtig god til, og så virkelig kæmper for det. Og så på et eller andet tidspunkt, så skal du sgu nok gå, og så skal du nok få de resultater, du gerne vil opnå. Men det tager nok bare nogle gange lidt længere tid, end du regnede. Så du skal ikke tro, at du bliver en verdensmester fra dag 1 af. Det tager lidt længere tid. Til gengæld kan jeg love dig for, at hvis du arbejder målrettet og hårdt for at opnå det resultat, du gerne vil, så skal det nok komme løbende. Og for mit tilfælde, så tænker jeg er meget usikker på, om jeg får mit endelige bevis, fordi den her anatomieksamen, den har jeg svært ved at knække. Og så gjorde jeg det, at jeg satte mig mentalt op i en bås, hvor jeg tænkte, hvad skal der til for, at jeg består min anatomieksamen? Der skal de her ting, jeg skal læse. Det er meget udenadslæring i forhold til anatomiske muskler og knogler. Derfor fokuserer jeg målrettet i en hel måned, hvor jeg arbejder om aftenen og om morgenen, hele tiden løbende, og husker de her ting. Og det gjorde bare, at til sidst så stod jeg knivskarpt til eksamen, og gjorde det endnu bedre end de 2 andre gange, hvor jeg dumpede. Så samlet set har det været en virkelig god læring og en succesoplevelse for mig at få mit eksamensbevis på sort på hvidt. Og det samme gælder sgu dig derude, hvis du sidder og tænker, det er det hårdt nogle gange, så det er altså bare med at arbejde videre. Og så kan jeg love dig for, at du nok skulle få en masse succes med det i den lange bane, bare hvis du hele tiden har en gulerod lang tid ude i fremtiden. Det vil sige, at du målretter dig træning løbende, og så skal du nok få masser af succes. Men husk på en rigtig god ting, som jeg har i dag til at sige til dig. Min motto er, gør det, du er bedste, og lad andre gøre det, de er bedste, og så arbejde dedikeret, målrettet efter dine resultater, så skal det nok gå. Vi ses derude og have det rigtig godt. Kom nu ud og nyd det gode vejr, og så kom ud og give en gas på en fredag. Vi ses derude og have det godt. Hej.